Hej, jeg heter Susanna Herjavsdottir og jeg er føringur oppvaksen i Danmark. Jeg spiller tonlag under navnet om Døttir og til Penactic Vision for jeg spiller et læ som heter Vita. Begge mine forældre er færinger, men vi flyttede hertil, da jeg var lille barn. Så færøsk var mit første sprog, men har ikke haft skolegang på Færøerne, så derfor taler jeg dansk. Men jeg har brugt min musik utrolig meget til at søge tilbage til mine rødder, og jeg vil også opleve min musik, at den er meget inspireret af den færøske kultur, sangtraditionen, vejret. Det er meget dynamisk. Døttir kommer af mit eget navn, Susanna Herjavsdottir fra mit efternavn, og det betyder datter. Det er kogt ned fra mit eget navn, fordi det var svært for folk at udtale og skrive mit navn. Ja. Det er imodvæk stadigvæk repræsenterende for, hvad jeg er og hvad jeg kommer fra, og hvor min musik peger mod, som er tilbage til mine rødder. I dag er vi i København i Nordatlantens Brygge, hvor vi har filmet nede i Det Kosmiske Rum, som er lavet af Trumpe Patterson, en egen færøske yndlingskunstner. Og det her hus er jo også et kultursted, hvor man kan opleve blandt andet færøsk kunst og alt muligt andet. Så det var, jeg tror, det bedste, nu hvor vi ikke kunne være hjemme på Færøerne til optagelsen. Jamen, jeg skal spille en sang, der hedder Vita, som er inspireret af min farmor på Færøerne. Hun fortalte mig, at hun som barn var meget vedbegærlig og altid hun var meget ivrig efter at lære altid. Og for at komme i skole var hun nødt til at gå langs fjeldet og til en lille bygd langt væk. Og hun gjorde det i storm og regn, og der var ikke noget, der holdt hende tilbage, og det har jeg altid syntes var meget fascinerende. Jeg synes, hun var enormt sej for at bryde med det og ville tage uddannelse og tage til Tórshavn, som er den store by på Færøerne, og hvor hårdt hun arbejdede for at nå sine mål og for at blive klogere og få viden. Så den er stærkt inspireret af hende.